Hovedstadsområdet i København, det udgør ca. 7% af Danmarks areal. Cirka 36% af Danmarks befolkning er bosat i hovedstadsområdet. Og det er en kæmpe økonomisk driver. Cirka 40% af Danmarks BNP knytter sig til hovedstadsregionen. Det er også her, hvor vi har ubetinget den største befolkningstilvækst i Danmark. Så det er klart, at udviklingen i hovedstadsområdet samlet har rigtig, rigtig stor betydning for resten af landet. Og derfor så er det også helt afgørende, at den sammenfattende planlægning, den afvejer de rigtig, rigtig mange interesser, der er i et hovedstadsområde, så det fortsat er et attraktivt område for bosætning, næringsliv, uddannelse, kultur og turisme og forskning. En meget vigtig del af hovedstadsområdets vækst og udvikling, det knytter sig til det bundet op på den internationale rækkevidde via Kastrup Lufthavnen og det tætte samarbejde om vækst og udvikling i hele Øresundsregionen. Her har vi hovedstadsområdet, og det vi kalder, det der i dag er under betegnelsen hovedstadsområdet eller fingerplanens geografi, omfatter 34 kommuner fordelt på 2 regioner, 28 kommuner i Region Hovedstaden og 6 kommuner i Region Sjælland. Der bor tilsammen ca. 2 millioner indbyggere i hovedstadsområdet. Langt størstedelen af dem bor i de indre kommuner, København, og så har vi den lidt pudsige Frederiksberg, der ligger inde i København. 20% af indbyggerne de bor ude i det, vi kalder omegnskommunerne, Ring 3-kommunerne. Og i de 5 købstadskommuner, skal jeg se en gang, Køge, Roskilde, Frederikssund, Hillerød og Helsingør, bor ca. 15%. Over de sidste 10 år er der kommet ca. 200.000 flere indbyggere i hovedstadsområdet. Hovedparten af væksten sker i centralkommunerne Frederiksberg og primært København. Så har vi ca. 12% i Ring 3 og kun 8% ude i det, vi kalder byfingerne. Man kan sige, at den tilvækst, der sker nu, og den tilvækst, vi ser ind i med den planlægning, der er, den sker også alt overvejende inde i København, en lille smule på Frederiksberg, og så sker der også en lille smule her sydpå, hernede ved Køge, og vestpå ude ved Albertslund. I Danmark har vi en meget lang tradition for planlægning på tværs af hovedstadens kommuner. Faktisk, jeg skal nok forsøge at gå det kort, der er til et helt forelæsning. Den større planlægning går faktisk helt tilbage til 1908. På det tidspunkt, der indlemmer man en række kommuner i den daværende lille Københavns Kommune. I den forbindelse bliver der afholdt en arkitektkonkurrence, som blandt andet peger på behovet for en sammenfattende planlægning af grønne områder. Og outcomet af det, udover at kommunerne indlemmes i det daværende København, det er faktisk, at man får gennemført og etableret en række større sammenhængende parkområder, som den dag i dag faktisk er startskud til det, vi kalder de grønne kiler i fingerplanen. I 2023 bliver der nedsat et trafiklinjeudvalg, og grundstrukturen i fingerplanen med den kollektive trafik, radialerne, det er faktisk allerede der, hvor man peger på, at den fremtidige byudvikling bør ske sammenfattende og relatere sig til infrastrukturplanlægningen. I 1928 får vi så det, der kaldes den sammenfattende planlægning af Københavnsegnen. Der har vi simpelthen et udvalg til planlægning af Københavnsegnen, som peger på, at byudviklingen, den ligesom skal sammenfatte, planlægningen skal sammenfatte alle aspekter af byudviklingen, hvor der skal bebygges, hvor der ikke skal bebygges, altså friholdes, grønne områder, erhverv,
og havn. Og særligt det her med planlægning, sammenfattende planlægning for rekreative områder, er et af de bærende elementer i hovedstadsområdet. Og allerede her siger man ligesom, der bliver man enige om, at man skal betragte egnen som en helhed på tværs af den administrative inddeling. Så i 36, der kom der det, der hedder den grønne betænkning. Formålet var at sikre egnens friluftsområder og grønne områder ved at frede større sammenhængende områder og udsigter, som simpelthen skulle friholdes for bebyggelse. Og betænkningen den fik ud over en byplanmæssig funktion, så blev den faktisk også grundlaget for selve fingerplanen. Og fingerplanen, som I kender formentlig fra 1947, et helt vildt simpelt princip. Byen skal vokse ud i fingrene omkring kollektiv trafikbetjening. Byudviklingen sker indefra og ud. I midten af hver finger, mellem fingrene skal friholdes for bebyggelse, dels for at sikre hverdagsadgang til natur og friluftsliv for den almindelige borger, men også for at de borgere, der bor inde i håndfladen af de rekreative kiler, tænkt som et regionalt friluftsudflugtsmål. Og faktisk er det fingerplanen, vores planlægning i hovedstadsområdet bygger på den dag i dag. I 2007 gennemfører man kommunalreformen i Danmark. Vi får færre kommuner. Regionerne kommer ligesom ud af den fysiske planlægning. Og i dag er arbejdsdelingen mellem staten og kommunerne. Og i den forbindelse laver man landsplandirektivet for hovedstadsområdets planlægning, populært kaldet fingerplanen, som den dag i dag er et statsligt landsplandirektiv. Så næsten går jeg. Meget kort. I Danmark har vi planloven, der ligesom den skal sikre den sammenfattende fysiske planlægning. Meget simpelt princip. De to bærende principper, det er zoneinddelingen. Al areal i Danmark, det er opdelt i byzone, sommerhusområde og landzone. Det andet bærende princip, som er væsentligt for at forstå planlægning i hovedstadsområdet, det er arbejdsdelingen mellem stat og kommune. Fordi i Danmark, der er det ligesom, der har vi en klar arbejdsdeling. Vi har et rammestyringsprincip. Det betyder, at staten laver planlægning. Det betyder, at staten laver lovgivning. Vi laver landsplanlægning. Vi laver landsplanredegørelse, og vi varetager de nationale interesser i kommunernes planlægning. Men det er kommunerne, der har ansvaret for den fysiske planlægning. Staten sætter rammen. Det er kommunerne, der har ansvaret for den fysiske planlægning, laver planstrategi, kommuneplan og lokalplan. Så er der for visse områder, hvor staten går ind og laver landsplandirektiver. Fingerplanen er et eksempel. Større energiinfrastrukturanlæg laver vi også landsplandirektiver for. Vi har også et landsplandirektiv for detailhandelsudvikling i hovedstadsområdet. Og fingerplanen er et eksempel på sådan et landsplandirektiv. Det er som sagt kommunerne, der har ansvaret for den fysiske planlægning. Og på næste slide vil jeg fortælle, hvad det er, fingerplanen siger, de skal iagttage i deres planlægning. Hos os i styrelsen fører vi tilsyn med de nationale interesser i kommuneplanen. Vi fører ikke legalitetskontrol, det er et anliggende for klagenævnet, men vi påser, at de nationale interesser i kommuneplanlægningen bliver overholdt. Og der er 4 hovedinteresser, der er defineret i planloven. Vækst- og erhvervsudvikling, natur- og miljøbeskyttelse, kulturarv og landskabsbevarelse og hensyn til nationale og regionale anlæg. Den her oversigt den bliver udgivet i en publikation, som udfolder de nationale interesser. Fingerplanen er en national interesse, det vil sige, at vi fra statens side påser, at kommunerne respekterer fingerplanens principper i deres lokale planlægning. Det, som kommunerne skal iagttage. Man kan sige, at vi har i Danmark, der har vi planloven som en samlet planlov for den fysiske planlægning på kommunalt og statsligt niveau. Og så har vi særlige regler i planloven for hovedstadsområdets planlægning, som bygger på principperne fra fingerplanen. Og man kan sige, at grundtanken bag fingerplanen, det er, som jeg sagde før, at koncentrere
boliger, handel, virksomheder og offentlige institutioner omkring en veludbygget kollektiv infrastruktur i byfingrene, og på den anden side at forbeholde områderne imellem og uden for fingerbyen til grønne kiler, mindre bysamfund og jordbrug. Og der, hvor fingerplanen bliver afgørende for, hvordan vi går til udvikling i hovedstadsområdet, det er blandt andet det her. Hovedstadsområdet, det udgør et samlet byområde med sammenhængende bolig- og arbejdsmarkeder og fælles regionale fritidsområder og grønne områder. Fingerplanen ligger til grund for de 34 kommuner i hovedstadsområdets planlægning. Al kommunal planlægning skal ske ud fra en vurdering af udvikling i hovedstadsområdet som helhed. Planlægningen skal samlet sikre et godt og varieret udbud af byggemuligheder til forskellige formål i hovedstadsområdets forskellige egne. Fingerplanen lægger en grundstruktur. Den sikrer en arbejdsdeling og nogle overordnede principper. Den siger noget om, hvor væksten skal fokuseres. Den siger noget om, hvilke områder vi gerne vil friholde fra bebyggelse. Den ophæver ikke de administrative grænser. Man har stadigvæk et kommunalt råderum for den fysiske planlægning, men man skal forholde sig til den hovedstadskontekst, man indgår i. Et af de mere grundlæggende principper i fingerplanen, det er stationsnærhedsprincippet og de stationsnære kerneområder, hvor vi faktisk fra statslig side går ind og fastlægger, at byomdannelse og byudvikling af regional betydning skal koordineres med udbygning af hovedstadsområdets overordnede infrastruktur. Det betyder blandt andet, at besøgs- og arbejdspladsintensivt byggeri skal placeres stationsnært og fortrinsvis inden for de stationsnære kerneområder på 600 meter. Det betyder, at arbejdspladsintensive virksomheder skal placeres, så folk for at fremme, at folk tager toget 600 meter. Det er det, man tror på, folk vil bevæge sig til fods. Det er et princip, som nogle kommuner udfordrer, og hvor vi faktisk er ret vedholdende på, at det er et stadigvæk et væsentligt og rigtigt princip for en samlet planlægning i hovedstadsområdet. Fingerplanen siger også, at der er den her sammenhængende planlægning for fritidslandskaber, altså de grønne kiler. Den fastholder stadigvæk, at det er et væsentligt planlægningselement. Og det betyder, at i takt med, at man planlægger for ny byudvikling, så har man faktisk en forpligtelse til at fortsætte planlægningen for de grønne kiler. Altså adgang til friluftsliv og natur hører sammen med byudvikling. Så vil jeg slutte af med et par af de meget store byudviklingsprojekter, som fylder på den anden side af sundet, og som på en eller anden måde ligger lidt ud over den almindelige planlægningsarbejdsfordeling. Jeg har nemlig nogle eksempler, hvor staten har lidt forskellige roller. Det kan være som lovgiver, som myndighed, som finansiel bidragsyder eller som facilitator. Et af dem, som jeg tænker, I formentlig kender, det er Lynetteholmen. En ganske stor, kunstigt etableret ø. Vi kommer tættere på den svenske side. Lynetteholmen er omfattet af regeringens strategi, Danmarks hovedstad frem mod 2030. Det er faktisk et af de store projekter, der skal bidrage til hovedstadsområdets udvikling. Der er allerede etableret en lov om anlæg af Lynetteholmen fra 2021, som bemyndiger byudviklingsselskabet By og Havn til at opfylde et areal i Københavns Havn, etablere den østlige del af Lynetteholmen herude som et kystlandskab, og anlægge et modtageanlæg til nyttiggørelse af ren og ikke rensningsegnet forurenet jord på Refshaleøen. Det, som Lynetteholmen skal kunne. Dels har vi et praktisk problem med at komme af med den her overskudsjord,
og derfor så peger man på den her løsning med opfyld, som samtidig bliver en klimasikringsforanstaltning imod Københavns Havn, der ligesom alle andre byer, der vender mod havet, er udfordret af vandstandsstigninger. Et andet projekt, som minder en lille smule, men hvor vi er ude i periferien af de centrale kommuner. Loop City Ring 3 letbane. Her har 11 hovedstadskommuner i omegnen, dem kalder Ringby-kommunerne, haft et tæt samarbejde siden 2007, hvor de har arbejdet for at få etableret en letbane på tværs i en ring rundt om København. Der blev i 2013 indgået en principaftale om anlæg og drift af en letbane på Ring 3, en aftale, der blev indgået mellem staten, hovedstadsregionen og kommunerne. Der er også blevet lavet en anlægslov i 2014, der omfatter 27 km letbane med 27 stationer, der binder byfingrene sammen på tværs af hovedstadsområdet og krydser de her eksisterende radiale toglinjer. Og formålet er selvfølgelig det her med, at hvis man starter med den kollektive transportmulighed, så er det en katalysator for vækst i hovedstadens Ringby-kommuner, skal sikre levende bymiljøer omkring de nye stationer, sikre investeringssikkerhed og forbedre offentlig transport og sammenhæng i hovedstadsregionen. Her kan I se forbindelsen, som er under etablering, og hvis man kører derude, så kan man simpelthen man kan følge den kommende linjeføring for simpelthen bare ved at se, hvor kontorbyggeriet skyder op. Og her er diskussionen selvfølgelig noget af det, der er blevet diskuteret vanvittigt meget med den her linje. Det er, hvor mange passagerer kommer potentielt til at anvende den her linje. Er det her en teoretisk investeringssikkerhed? Kan man få flyttet så mange over fra privatbilisme til kollektiv trafik, når man bevæger sig det stykke uden for det centrale byområde? Så den sidste, som jeg synes hører med, fordi det her med at sikre en sammenfattende planlægning for grøn infrastruktur er sådan et tungt princip i hovedstadsområdet. Tættere på grønne byer og en hovedstad i udvikling er et regeringsudspil, der kom i 2021. Det omfatter et projekt, der hedder Køge Bugt Strandpark. Det er syd for København i den sydlige finger og løber herop fra Hvidovre og hele vejen ned til Greve. Det er i et samarbejde imellem 5 kommuner, har man lavet en principaftale. De 5 kommuner er blevet, som omfatter 176.000 indbyggere, 7 kilometer fælles strandområde på tværs af kommunerne, cirka 15 kilometer fra København C. Der har vi fra statens side været med til at facilitere en dialog imellem de 5 kommuner. Man er blevet enige om en principaftale om rammerne for moderniseringen af Køge Bugt Strandpark. Man er blevet enige om en principaftale om regeringens udarbejdelse af et forslag til en anlægslov, og man har indgået et tværkommunalt samarbejde om kystbeskyttelse, naturbeskyttelse, modernisering af faciliteter til brug for det almene friluftsliv og andre rekreative formål. Altså her har vi 5 kommuner, som hver især administrative enheder, som har ansvaret for en bid af et sammenfattende rekreativt område. Og her er vi så fra statens side gået ind, kan man sige, og faciliteret og hjulpet, kan man sige, efter aftale med kommunerne med at få principperne for en anlægslov på plads, og en anlægslov, som vi regner med at skulle påbegynde arbejdet på senere i år. Det var sådan et lille indblik i, kan man sige, den varige struktur, som hovedstadsområdets planlægning baserer sig på, og nogle af de projekter, som får en særlig behandling, og som vi glæder os rigtig meget til at følge over de kommende år. Det var det.